Ja, det er i dag den 23. november 1992. I dag er turen kommet til Rasmus Olsen. Det er mit job at få noget ud af Rasmus Olsen. Det er ikke svært, har jeg opdaget. Og jeg hedder for øvrigt Viggo Friis, og vi har en videokamera her, som kan præsentere sig selv. Og jeg hedder Per Ridervold. Ja, så fik Tina præsenteret sig selv. Jeg kan måske lige sige på ord om Tina, inden vi starter. Tina er i et jobtilbud heroppe, og Tina Jensen er i gang med folketællingslisterne. Hans Andersen havde lavet den fra 1911, og nu er Tina ved at være færdig med den liste fra 1906. Men det var så en biting. Rasmus, det er dig, der gælder i dag. Ja, nu kan jeg begynde at spørge med, hvornår du er født, og hvor er du født henne? Jeg er født den 7.10.1912, og det var der, hvor mine forældre boede. Og det var jo et husmandssted, der hedder matrikel nummer 16B af Torslund By og Sov. Der blev jeg født, og der levede jeg hele min barndom og første ungdom. Men det har jo sin store interesse, fordi det var jo sådan set en slægtsgård eller slægtssted. Det var jo udstykket fra Bryggegården allerede i. Bryggegården havde været i min families, eller min slægts eje i lang tid. Forløbet kan man da lige direkte se tilbage til 1780. Men det er noget helt andet, for det ligger tilbage til det, man kalder slægtsforskning. Og det er noget, det vi beskæftiger os med også heroppe på Lokalhistorisk Arkiv. Ja. Og efter vi har fået forskellige ting fra dig, så har vi der, så vi kan gå i hvert fald 10 år længere tilbage end det, du siger, det er. Ja, det er glædeligt at høre, men kender så meget til det, og jeg tror, at der også man uden større besværligheder kan komme noget længere tilbage gennem kirkebøgerne. Kan du sige noget om, hvornår de er født din slægt tilbage i tiden? Ja. Hvis ikke du kan det, så har vi jo altså forsket lidt i det, så. Ja, det kunne da være interessant også for min skyld. Og jamen, så kan jeg så godt lige nævne dem. Ja. Nu er vi, det er din far der, og din farbror, der har skrevet de fleste artikler. Men nu for at jeg bedre kunne fatte det, og samtidig bedre kunne fatte det, så vi laver det om til din slægt. Så hvis jeg går længst tilbage, ja. Der var en, der hed Jens Rasmussen og Bodil Jensdatter, og det er dine tip 2 oldeforældre. Ja, det. Men der har vi ikke noget rigtigt, hvornår de er født. Men i hvert fald sønnen derfra, der hedder Peder Jensen, han er født i 1778. Og så blev han gift med en, der hed Bodil. Det er det eneste, vi har. Ja, det er så de dine var formålet i Bryggegården i Torslund, at de boede. Jamen, det er boet der på Bryggegården, de to ældste generationer deraf. Ja. Og så fik de så en datter, der hed, da de blev gift, så fik de en datter, der hedder Ane Pedersdatter. Ja, det er rigtigt. Det kan jeg også huske. Det kan du godt huske. Og hun blev født i 1805, og det er så din oldemor. Ja, det. Og så blev hun gift med en, der hed Peder Hansen. Han var for øvrigt, han var tømmer og boede i Torslunden. Og så byggede de et hus, eller rettere sagt, da de blev gift i 1834. Så din oldemor, hun fik jo så forskud på arv, eller i hvert fald fik hun så de der 11 tønder land, der kom til at hedde matrikel nummer 16B. Du kan måske bedre sige, hvor lå det nøjagtigt hen ad det sted?
Ja, det lå jo, så det grænsede op til Ishøj Sogn, og det grænsede også op til Høje Taastrup Sogn. Så det lå ligesom i en trekant der, yderst mod nord af kommunen her. Dengang hed det Torslund Ishøj Kommune. Nærmere kan jeg vist ikke præcisere det, men... Nå, kan være, du kan sige noget om i dag, hvor den store vej, der går forbi i dag? Nå ja, nu... Og en del af jorden er brugt til vej, til Vens Boulevard, som går fra Køgevej og ud til Roskildevej. Det er jo under at se i dag, at det er, hvor det er store vej, der er bygget så meget, og der løb den ene og var dreng og lejede det omkring. Ja. Det er underligt at se på. Men vi kan lige gå tilbage til din oldemor igen, som blev så født i 1805 og blev gift i 1834. Med den her tømmer fra Torslunden. Og fordi han var tømmer, så kunne de bygge deres lille sted selv ude på marken. Men der skete det ulykkelige, at han døde lidt kort efter, gjorde han ikke? Jo, jeg er ikke rigtig klar over det der, for det er da rigtig nok, min oldemor fik det der som en del af... Jeg regner med, det var søsterpart og en anden. Halvbror, tror jeg, var han havde fået brorparten, og det er den ejendom, der ligger lige ved siden af, længere mod syd. Nå, men han døde så allerede, da der var gået et par års tid. Ja, og så blev hun jo taget med en, og havde to små børn, og det har jo nok været en lidt kummerlig tilværelse for hende. Og sådan 11 tynde land, det er jo ikke meget, og det var jo til med det yderste af gårdens jord. Det var også noget af det ringeste jord. Men der skete jo det, at hun blev gift igen. Det må jo have været det. Ja, det var i 1800, var det 32 eller sådan noget. Nej, hun er gift første gang i 34. Hun er gift igen i 1800 år. Og 37. Ja, og der har de, det var jo med en, der hed Anders Jensen. Nej, Anders Christensen. Anders Christensen, ja. Det er ham, du har snakket så meget om, du kalder det den lille mand. Ja, han blev sagt, han var meget lille, og det knæver med, at han blev estimeret af sit større gårdmænd. Men der er jo forhistorien, at han blev sendt ud til Torslunden fra Kildebrønden, hvor han tjente på en gård. Og blev han sendt ud for at skulle hente i lidt sten. Og jeg kan da selv huske, der var mange sten i den jord, så det har jo ikke været så vanskeligt. Men de har jo været flere, der skulle afsted. Og til med lå der jo en grusgrav lige opad der, hvor der nu er lavet et stort regnvandsbassin. Men så har det jo ligesom nu, at så kan man jo godt lide at stikke lidt og drille hinanden lidt. Så den helt lille fyr her, han blev vel også drillet lidt af de andre, der var kørende. Og så blandt andet sagde jeg til ham, ja, du skulle tage det over den lille sted der, for der er nogen enke, var det ikke noget for dig? Og han har vel ikke tænkt så meget over på, men han kørte derhen, og så fik I læse sten. Og det blev til, at de så blev gift. Og de fik jo en datter i 1839, der hed Margrethe Andersdorter. Det er jo nægget, ja. Og det er så også... Det er så din farmor, vi taler om nu? Ja, din senere farmor? Det er min oldemor. Nej, det er min bedstemor, ja. Ja. Og hun blev senere gift med en, som hed Rasmus Olsen, og han kom Vasby hedder det. Der kom han fra, men jeg kender ikke ret meget til den slægt. Det har formodentlig ligget nærmere, fordi at det var min fars slægt, og det var stammet der fra Bryggergården, og så har de været der omkring lige siden. Men der var den, jeg tror ikke, jeg har fået fortalt nu den lille historie om den lille mand. Nu er han ikke, især han var 1,5 meter, det er jo nok lovligt. Men
Så en gang de var til fest, så skulle de andre jo prøve, hvor meget han kunne og hvor meget han evnede. Og der var det jo kutume, at jeg skulle kunne drikke sådan en almindelig snaps ud i et. Og dengang havde man jo ikke små bæger som nu om stunder, når man måler op. Men det var jo, var det ikke en, jeg kan ikke huske, hvad det hed. Det var noget med pæl, var det ikke? Ja, det var en pæl. Og det blev så fyldt med snaps, og så skulle de så drikke det. Og der bestod han prøven, og så var han optaget i landet. Men det var min oldefar. Og så kommer vi videre til mine bedsteforældre. Ja, der var min bedstemor, der blev født i 1839. Og hun så blev gift med... Med Rasmus Olsen der? Ja. Og der har måske et billede af det, af det gamle hjem. Ja, det har vi billedet op af Rasmus Olsen. Ja, der er måske endda et billede af nogle af familiemedlemmerne på. Ja, men der er også det, din far, Christian Olsen, er med. Du kan måske bare kigge deroppe af. Ja, det var da et rigtigt billede. Ja, du kan sådan set godt rejse dig op, Rasmus, og gå derop. Det skal der ikke spore ved. Og så lige fortælle, hvem det er, vi ser. Uden at gå for langt ind, ja. Ja. Der kan man jo se, at... Bare pege på dem. Mine forældre der, det er min mor og min far der. Og så sidder, efter jeg husker, sidder min bedstemor her, hun sidder der. Og min bedstefar, det må jeg også være, han sidder der. Han havde et stort skæg. Ja. Jeg har aldrig prøvet at have skæg, så jeg ved ikke, om jeg ligner ham. Og så er der en lille pige også på billedet. Men der er min søster, hun er født i. I 1909, og det er sådan set det ældste billede, vi har af den ejendom. Men der var jo stråtag på den gang. Ja, men det kan man også se på billedet der. Ja, ja, det fremgår tydeligt af det. På det tidspunkt der har Rasmus Olsen vel været på aftægte hos din far, ikke? Ja, det har han dog. Mine forældre overtog så ejendommen i 1907, da de blev gift. Og så levede de jo der lige til 1947. Men så er der jo et par billeder ved siden af. Det er min mor som helt ung. Og min far var inde som soldat, og der er jo et billede af ham også der. Så det var nok i 1905, han var inde og aftjente sin værnepligt. Om din far var inde så mange gange, har jeg forstået på det, ikke? Ja, så skete jo det, at vi fik verdenskrigen i 1914. Og så skulle de jo bruge mange søde mænd til at bevogtningstjeneste, og der blev han indkaldt flere gange under det, de kaldte sikringsstyrken. Og jeg kan jo svært det rigtigt, at han kom hjem i uniform og det hele, og jeg blev jo bange for ham. Heldigvis fortog det sig at sige. Men der er jo så et lille billede her, hvor jeg ser det. Helt hyggelig ud, der er min bedstemor, der er familiemedlemmer. Og det kommer der nogen i militæruniform der. Det har været ved juletid, kan jeg se. Men det var nogen, man havde brugt jo privat indkvartering af de soldater, som var... Ja, de lå jo op ved tunestillingen og blev indkaldt til at gøre tjeneste der. Men så boede de rundt omkring på gårde og husmandssteder. Vil det sige, der lå soldater hjemme hos dine forældre også? Ja, vi havde to eller tre, og det var jo til med, mens min far var indkaldt. Man synes jo, det var noget uretfærdigt på sådan et lille sted. Jeg endte jo med, at de måtte have det hjælp. Min mor kunne ikke klare det alene, og min bedstefar har vel været sværgelig. Han døde på jo i 1912. Men der er jo... Det nye, eller det billede, der det er jo mig, der er blevet lille på det billede. Og min søster, den store, det var hun jo også. Og så sidder min mor der også. Med din mor der. Hvornår er hun født? Hun er jo født i 1889. Henne i Norte Tostholm, det hører til Sengeløse. Jeg synes, der var en meget sjov historie, hvordan din far og mor, de træffede hinanden.
Jo, men sådan kan det jo altid være, når et par unge mennesker træffer hinanden. Der tager et eller andet romantisk med det. Nu, når der er dermed ikke ret langt fra, så ligger noget, der hedder Husmandsvej, og den har den benævnelse endnu. Men dengang bestod det af nogle huse med sådan en, jeg tror det var en 3-4 tynde land jord til. Og de havde jo ikke heste eller redskaber til det, så de kunne ikke selv pløje og arve deres jord om foråret. Og så havde min far en lille chance med det og arbejde på dem. Og så på den anden side af Husmandsvej, så boede jo nogen, Herman Sørensen, tror jeg nok. Og det var en slægtning af min mors. Ja, der kom hun ud at tjene, og så har min far vel været, han var helt oppe i den vej, når han ordnede jord for de andre, de naboer. Og så har han jo fået øje på min mor, og de kom til at synes godt om hinanden, så de blev gift siden det. Men der var hun vist ikke mere end 14 år. Så der gik jo nogle år, og far sagde, ja, jeg måtte jo vente på hende nogle år. Men det var sådan et lille tilbageblik på den historie. Så ved jeg ikke, hvor langt vi skal. Nej, nu kan det godt være, at du skal sætte dig ned igen, så kan vi vende tilbage til... Det er ligesom, da man kan give skål, så sæt dig ned og læs på din... Jamen, det er også rigtigt, Rasmus. Ja. Nå, men det kunne godt være, at du skulle fortælle lidt mere om barndomshjemmet. Det var altså et husmandssted, har jeg forstået. Ja, og der var jeg både køer og grise og høns. Og der har jeg sådan set, der har jeg jo været deltaget i livet og arbejde på det sted. Så det var jo blevet min mening og min tro på, at jeg skulle have også et husmandssted engang og være landmand. Men man kan jo ikke altid bestemme alt i den alder, så jeg blev til noget helt andet. Men du havde et par søskende, har jeg forstået på det? Ja, der var min søster, hun blev hed Margrethe, og hun blev opkaldt efter sin bedstemor, og min bedstemor, Margrethe, som vi talte om før. Det var jo det undervittige her, der var, min far havde fire søskende, og der var jo de tre børn, første piger, der blev født, de kom til at hedde Margrethe, alle tre. Og så det næste, alle de næste drenge, der blev født, de kom til at hedde Rasmus. Så endte med, at vi var tre af hver slags, der hed det samme. Men der var jo nu det ved det, at de havde to fornavn alle sammen, og jeg havde kun ét fornavn, så der var ingen tvivl om, det var mig, der måtte beholde slægtsnavn. Og det har jeg da levet med lige siden. Hvornår din bror født? Ja, han er født i 1900 og... Han var 18, han var 6 år yngre end mig. Hvad kom han til at hedde? Han kom til at hedde Olof Christian Olsen. Nå, det er så en af dem, vi kommer til at vende tilbage til senere hen. Ja. For han får lidt sammenhæng i historien i den sidste ende. Det kan der være, for det var ham, der overtog den føde hjem. Ja, det vender vi lige tilbage til, når vi har snakket mere om din barndom. Hvor gik du i skole hen? Jeg gik i skole i Torslund, og det var jo hos en, som kaldte ham. Han lærer Hansen, blev han jo kaldt. Og han blev jo af mange opfattet som en meget streng skolelærer. Og det var da også mit indtryk af ham. Men jeg er da senere også kommet til det resultat, at jeg må erkende, at han var en dygtig skolelærer. Og han gjorde meget for, at børnene skulle lære noget. Det var hans idé, at de skulle lære noget, og så på en eller anden måde skulle det jo bankes ind i dem. Jeg har ikke nogen dårlige erindringer om ham, og jeg havde ret let ved at lære noget, så det gik af sig selv. Jeg ved ikke, om man skal fortælle en eller anden lille historie. Nå, men jeg kan jo begynde at sige, at vi har været så heldige, at vi har fået de gamle skoleprotokoller, det har jeg sagt før. Men vi får mere og mere gavn af de her... Ja, det kan jo godt være, men de her, det røber vi også noget. Jamen, det gør ikke noget med dig, for du har jo udgivet hele vejen derhenne af, så det gør ikke så meget.
Og ja, det er også således, at de skal hvile i 80 år, de bøger her, ikke? Hvis det skal være rigtigt, skal de hvile i 80 år. Nej, det kommer de så ikke til med dig, jo. For du følger jo 80 år forleden dag. Nå, og, ja, det gjorde og, jeg og, og tillykke med det. Jo, tak. Men ja. Nu var det så... jeg forleden dag, jeg skulle op og have nogle oplysninger om din far og din farbrødre og din faster. Og du vidste jo ikke rigtig, hvornår de var født. Men Tina sad der nede og rode med det andet der, og så blev vi enige om, vi kigger lige i de gamle skoleprotokoller, ikke? Ja. Og det var 4 minutter, så havde jeg hele din familie der. Ja. Fordi dengang, der skrev de så, med din far jordbruger, navnene kan måske godt være ens, ikke? Men så står jordbruger Rasmus Olsen, så har du den, ikke? Ja. Nu kan lige gå tilbage og se, hvem du har gået i skole sammen med. Nå ja, det må du også stå der. Ja, det er meget interessant at lige se, hvem er, at du har... Se, der er en, der hedder Rasmus Olsen der. Nå ja, det må jo være meget bekendt, så var det lidt sjældent nok. Ja, se, der står UG hele vejen derovre, flid og overførsel. Skal vi ikke? Jo, det lader vi så være. Men vi kan måske begynde at lige gå navnet igennem her, om du kender, og du kan huske nogle af de mennesker, om det er nogen, der bor her lokalt. Der er en, der hedder Henry Hansen. Ja, hans forældre boede op lige ved kirken, i Torslund Kirke. Det hed Hans Hansen, men han var ret død tidlig. Henrys mor, hun drev gården sådan set videre med hjælp af hans ældre søn. Ja. Men den gård ligger, den hedder Pilegården for øvrigt. Nå, det er den flotte gamle gård der. Ja. Den har vi kørt nogle billeder af. Ja. Men så er der et andet navn, vi kender her. Den hedder Karl Brakker. Ja, det var jo en søn der fra dyrlægegården i Torslund. Den ligger på Torslundvej. Den ligger der endnu. Ja, der bor nogle efterkommer dernede nu, ikke? Der bor en der hedder Axel Brakker nu. Er det en søn af Karl Brakker? Nej, der var 3 børn. Men fik ingen børn, nogen af dem. Det blev jo startet gift, nogen af dem. Nej. Så der er ingen efterkommende. Så er der et andet kendt navn, det er Gromada, Johannes Gromada. Ja. Ja, han blev jo gartner. Han havde blandt andet et gartneri i Ishøj. Og til sidst blev han op ved Husmandsvej og havde gartneri der. Det er altså ikke ham, der flyttede ud ved Hans Andersen, ude ved Trænedal nu? Nej, det er en ældre bror. Han var jo 3 år ældre end mig. Han hedder jo Vilje Gromada. Og han blev nok til at leve lige mig. Ja. Han bor derovre nu. Ja. Nå, så er han bror, det var så Axel Brakker. Han er også gået i samme klasse som broren der. Ja, Axel Brakker? Ja. Ja, han og mig er jo sådan set lige gammel. Der er kun en måneds tid for os. Ja. Så er der nogle af de fjollede piger der. Dem må vi nok lige gå igennem også der. Nå, tror du. Ja. Der er en, der hedder Emmy Olsen. Ja. Ja, vi havde jo i sin tid en, der hed Robert Olsen, der boede her i kommunen. Han boede ude ved Køgevej, ja. Og det er hans søster. Hans forældre, de hed Hans Olsen, hans far. Og de boede op i Torslund by et eller andet sted. Ja. Så er der et navn, jeg aldrig talt med nogen, jeg har stødt på navnet masser af gange. Det er Sjøgren. Ja. Jeg ved ikke, om du ved, hvor der bor en gartner her, Jens Jensen. Nej, det ved jeg ikke. Nej. Ved du, når her brødrene Dahl, de havde i... Ja. Ved du det? Ja, ja. Og så lige, når man kører videre mod Torslund, så ligger der sådan et ældre, godt hus der på højre hånd. Ja. Der bor vi Sjøgren. Ja. Men inden vi nåede det hus, så tror jeg, der ligger et helt nyt. Det var et... En landarbejderbolig, der blev bygget. Er det ikke rigtigt? Jo, det er det. Det blev bygget det på Dals jord. Ja. Nu, mens vi lige taler om Dal der, har det noget med den gamle bryggergård at gøre, jordene, hvis vi går tilbage til dine tibollefelter? Nej, det er en gård for sig selv. Ja. Vi kommer nok til at køre en tur igen, op og udpege det forskellige. Men det skulle da glæde mig at gense nogle af det. Ja, men Tine vil også godt op og se det forskellige. Ja. Og det kan godt lidt forståelse nu for det, når man har læst så meget om det, ikke? Jo, det er da givet. Men jeg glæder mig også til at se noget af det igen, hvis det kan blive muligt.
det skulle det nok, kun vi har lidt brændstof stadig på vognene. Nu kunne det være skæg at lige vise en gang, at din far, hvor let det er at gå tilbage. Ja, har du flere navne, skal jeg kende nu? Ja, men vi kan ikke snakke med dine navne her hele tiden, for vi må videre jo, siger Per. Jo, der er en, der hedder Ketty Sjøgren, det må jo så være din søster jo. Ja. Men vi kan lynhurtigt gå tilbage. Jamen, Sjøgren var jo funktioneret nede på vandværket. Nå. Han var jo smidt ind, jeg tror. Ja. Det er faren til. Det kan være, at Per, han kan prøve at se den sirlige skrift her. Det er det, der gør det så let for os, fordi skolelærerne mange gange, de skrev det her meget omhyggeligt. Ja, det er jo lærer Hansen, der formoden, der skrev det. Ja, det er så let at forske i sådan noget. Og Tine bruger det også med folketællingslisterne, når der er navn, ikke hun kan læse. Og det kan være lidt svært, fordi det er tilfældige mennesker, måske mange gange, der har været ude og forsætte de folkeoptællinger, ikke? Skolegang har måske været knap så god, ikke? Så går Tine over i de her skoleprotokoller, og så står det lys levende for jer. Og det er meget tilfredsstillende. Det har vel været, måske været borgerlig ombud, det med at skulle. Ja, men det kan godt være. Og så har det jo, det er jo ikke alle, der kunne. Det er ikke, om Per kan se, der står Rasmus Olsen der. Så kan vi lige gå tilbage lynhurtigt og se, der står Christen Olsen. Så går vi altså lige en generation til længe tilbage. Og de her skoleprotokoller, dem har vi jo ført fra 1815 af. Ja, det er jo utroligt. Ja, men det er jo så bare for det, at man har været friskere og gemme dem. Nu skal jeg lige se, hvor det er nummer 5. Nu kan Per lige tage det her også, ikke? 1, 2, 3, 4, 5. Det er der ved den sorte negle der. Der skal stå Christen Olsen. Og det er Rasmus' far. Den yngste af de 5 søskende, ja, der blev født derude. Ja. Og din far er født i 1881, ikke? Ja, 81, ja. Og vi har ført også, det kan vi sige til Per, vi har også Anders Olsen. Hvis Per går over på tavlen derovre, længst til højre, der er en herre derovre. Ja, det er helt derovre. Det er en af din fars ældre brødre. Ja, det var den ældste bror. Ja, det var måske rart at skylle halsen en gang, og det skulle jo ikke kun betyde noget. Det. Nej, skål. Nå, men det var så lidt om din, din skolegang, at vi, og det kunne blive en længere historie. Vi kunne jo sådan set snakke om i dagvis, når man får fat i sådan nogle gamle skolebøger. Jeg kan huske mange af dem. Ja, men lige snart man ser navnene, så dukker der noget op, ikke? Ja. Så skal vi snakke videre om din barndom. Hvem opdrager dig i grunden? Jeg var så hjemme hos mine forældre, men i den tid var det jo almindeligt, at de ældre slægtninge eller ens bedsteforældre, de boede der på en slags aftægt. Jeg tror, at altså på den måde var det min bedstemor, der for en stor part passede mig og sørgede for, at jeg opførte mig ordentligt. Jeg har for nylig talte med en kusine til mig, og hun sagde, ja, din bedste mor, det var regnet for at være en skrab dame, så var ingen, der sagde hende imod, men hun sagde, jeg kan ikke huske, at det var på den måde. Jeg synes, det hun var venlig og rar. Jeg holdt mig af hende. Så var jeg, kan du huske, om morgenen, når mine forældre skulle ud og malke orden, så blev jeg lagt ind hos min bedste mor, så lå jeg der, til de kom ind, og vi fik morgenmad. Det er da en af de dejlige, gode erindringer, man har haft. Der var også noget med, at da du var en skoledreng, at din far var noget foregangsmand med noget ungdomsarbejde, og i dyrke noget, ja, havesager. Han har jo altid været socialt interesseret. Det har vel nok begyndt med, det er vel dårligt at huske, men der blev han jo medlem af sovnåret i Torten Ishøj. Jeg tror, at det var i en kortere periode. Han kom ind som suppleant for nogen. Han kom til at tilhøre det radikale venstre. Og der var ikke nogen forening, der hed sådan, da han blev kommet i sovnåret, men den blev oprettet i en forening siden, der hedder det. Og den er jo delvis gået i opløsning nu. Det er som om,
Det er svært at holde sammen på de forskellige politiske meninger. Nogen skal bøjes, og nogen vil ikke bøjes. Men det var et sidespring. Men hvad var det? Ja, det var de haver her. Ja, det var det, jeg siger. Han var meget socialt interesseret, og han var jo også interesseret i det, man kalder husmandsbevægelsen. Det var jo meget omfattende forening i sin tid. Alle de mindre jordbrugere, de sluttede sig sammen i en forening, for derigennem at kunne drage nyt af konsulenter og hele taget få mere indblik i både det faglige og det kulturelle arbejde. Der var han formand i flere perioder, og det medførte, at i 1924 var der en amerikaner, der skænkede et vist beløb til oprettelse af noget, de kalder landøkonomisk ungdomsarbejde. Og det skete i Køgekredsen. Det var jo i Køgekredsen, det er en opdeling i forskellige kommuner der omkring Køge, og der hørte vi til dengang. Men der blev jo min far formand for det udvalg, som skulle forestå oprettelsen og begyndelsen til det ungdoms, altså det der havebrugsarbejde. Det kom jo i øvrigt sidenhen til at hedde de fire hår. Jeg kan ikke lige rente, hvad de står for, de forskellige, men det er det, det udviklede sig til, og det er blevet landsomfattende arbejde. Men der skete jo det, at jeg så kom med. Der var jeg 12 år, da det startede. Og jeg fik jo også et stykke jord. Jeg tror, det var 100, godt 100 kvadratmeter. Og det skulle vi så passe i løbet af sommeren med renholdelse, og vi skulle få plante eller så, hvad der skulle i det. Og det skulle, ligesom med kunstgødning og alle udgifter, det skulle føres op i en bog. Så man kunne se, om man havde fået noget ud af det, eller hvordan det var gået i sommerens løb. Og det må man sige, jo, om det så var flid eller dygtig, eller hvad der skete, men der har jeg da en lille erindring fra det år. Og jeg tror, det skulle hænge i sted. Det er et diplom for deltagelse i det ungdomsarbejde. Og der, ja. Var der nogen andre lokale med i det arbejde, eller der havde haver? Ja, jeg tror, jeg var med i det en 3-4 år. Jeg tror, vi var oppe og have 20-30 stykker her i kommunen. Vi har også et billede, hvor I er på udflugt. Det kan vi så ikke se nu her, men ja. Der kører I en vogn med nogle stive ringe på udflugt der. Ja, det var jo dengang, at bilerne var ikke lige så moderne og lige så vel affjedret som i vore dage. Og der blev inviteret på en udflugt gennem det arbejde. Og det foregik i den gamle fortvogn med åben lad, og der var lagt nogle brædder hen over ladet, så man kunne sidde på, ligesom på en, man gjorde det med en hestekøretøj. Det var en smed i Kildebrand, der havde de vogne. Han drev lastvogns, eller ja, forretning. Og det var, som du siger, det var med faste dæk på, i hvert fald på baghjulen. Men det gik jo godt, og vi var helt oppe ved Bramsnæsvig den dag. Og det var jo helt, ja, det var jo ikke så tit, man kom på udflugter. I hvert fald ikke ud over den årlige skoleudflugt. Så det står der for mig som et levende minde om den tid. Så nåede du op og blev 14 år og skulle konfirmeres? Ja. Ja, det var jo. Hvor blev du konfirmeret henne? Jeg blev konfirmeret i Ishøj Kirke. Det var jo delt på den måde, at om foråret så blev de konfirmeret i Ishøj Kirke. Nej, i Torslund Kirke. Og om efteråret så blev de konfirmeret i Ishøj Kirke. Og da jeg var født lige sidst på sommerhalvåret, så skulle jeg konfirmeres i Ishøj. Men der havde vi for øvrigt fået en ny præst. Han hed jo Larsen. Og jeg mener, jeg var i hvert fald et af de første holdkonfirmander, han havde.
Og det husker jeg tydeligt, at der blev vi inviteret til at spacere i haven, i præstegårdshaven. Det her var jo en ting, som man havde aldrig drømt om, at nogen måtte komme der, særligt der ikke børnene. Og så var der til med det, at han sagde, I skal ikke lære nogen salmevers uden ad. Det havde vi jo skulle gjort i de 7 år, jeg havde gået i skole. Næh, siger han, det er meget bedre. Vi sætter os hen, og så finder vi en forklaring på de forskellige ord. Og det er det, der gælder, om I skal lære at forstå, hvad der står. Men det gik da så vidt, så jeg kunne dem uden ad, inden vi var færdig med at gå til konfirmationsforberedelse. Og det viser jo, at tænker man lidt over det, man siger og alt det der, ja, så bliver så fast i hukommelsen, så det bedre, man har det at tære på sidenhen. Det var en rigtig pædagog, ham. Hvorfor? Det var en rigtig pædagog. Ja, det var det, men det var jo ikke rigtigt efter lærer Hansens opskrift. Så jeg tror ikke, de to parter rigtig kunne arbejde sammen. Præsten, han rejste der for år efter. Nå. Nå, hvad så? Holdt I stor konfirmation derhjemme, eller hvordan foregik festen? Ja, det foregik på den måde, at de nærmeste i familien, bedsteforældre, sådan nogle, de kom med os. Vi fik vel middag, at der var været flæskesteg. Det kan jeg ikke rette meget om. Men det var den almindelige festmiddag. Det var flæskesteg. Når så du blev konfirmeret der, så var du med at komme ud af skolen. Så skal du ud i det alvorlige liv der. Ja, det var jo en tid, hvor der ikke var meget arbejde at få. Det kan man da godt. Det kender vi jo alle sammen til under de nuværende vilkår. Ja, det er svært. Så både så havde far jo travlt med en hel del foreningsarbejde nu. Så der var jo ingen tvivl om, jeg skulle blive det igennem, og jeg blev ansat som kald eller dreng, fik min løn. Og så måtte jeg så sørge for mig selv med ud af det. Der fik vi da en lille løn, og så fik man da kost og logi. Var det ikke noget med, at du fik nogle et hønsehold også efterhånden? Jo, så var det jo det, at gennem politisk arbejde, så var min far kommet til at lære Elm i Ishøj nærmere at kende. Og Elm var jo meget interesseret i hønseavl. Han havde nogle meget flotte høns, det hed Rød Ejlenrids. Det var nogle flotte røde høns. Men de var lidt vanskelige at arbejde med, for de var ikke så konstante i farven. Men de fik da snakke for mig, eller jeg selv fik lyst til det og skulle have sådan en høne eller nogle høns. Og jeg kan da huske, at jeg fik ruge nogen ud med en liggehøn. Og så havde jeg begyndt at holde høns, og der har jeg jo nok været en 16 år, tænker jeg. Og der skulle jeg også holde nøje regnskaber. Og efter Elms system, så skulle han jo holde rede på, hvor mange æg de forskellige høner lagde. Og dertil havde man noget, der blev kaldt kontrolreder. Når der var, når man havde sådan en redekasse, så hønen gik ind for at lægge æg, så smækkede lænden i, så den blev lukket ind. Og så kunne man jo, så når man havde lagt æg, så tog man hønen ud, og så noterede man op, at den høne havde lagt det og det æg den dag. Skulle man ikke rente nogle gange om dagen, så? Jo, nogle få gange. Og så havde hønsen jo ikke nogle benene med et nummer på. Men det gik jeg da op i med liv og sjæl, og jeg fik da udvidet hønsehold. Jeg havde dem jo hjemme hos mine forældre. Jeg nåede det til sidst op og havde 140 høns. Men jeg havde også et par mindre rugemaskiner. Var det ikke noget med, at du havde fået en præmie for det også? Jo, det er nu, du siger det. Det var godt, det var godt rart. Det står den der her. Ja. Hvad står der på sådan en? Der står jo... Kan du ikke lige se? Jeg kan ikke rigtig se med de briller. Må jeg se. Men der fik man... Der står så... Køgekredsens husmandsforening. Ærespræmie. For hønsehold.
1928. Ja. Ja, den er meget flot. Den har jeg fået i præmie dengang. Og ja, efter diplomet så... Hvad siger du? Til at tage den. Nej, jamen lige... Jo. Per skal lige have... Så man kan fange det. Ja. Hvad var det, vi kom bort fra? Ja, det var så det hønsehold der og lade elmen der. Ja. Nu må vi sætte vinden, nu kan vi ikke holde mere. Holde jeg så høns, og jeg blev vel mere og mere selvstændig. Jeg var jo ansat stadigvæk hos mine forældre, men da flere høns jeg fik, så... Ja, så... skulle jeg selv tjene nogle af pengene på anden måde. Med tiden, vi var jo lidt mange derhjemme, hvor der mine søskende var boet også. Og så begyndte far... Nå, Margrethe... Ja, hun blev hjemme? Ja, hun var kommet ud og tjene i et sted, nede i Tofter, sådan en slagter Olsen. Nå. Og så kom hun på husholdningsskole, da hun var 18 år. Ja. Når det er Haraldsborg husholdningsskole oppe i Roskilde. Ja. Den er nedlagt. Men jeg blev stadigvæk derhjemme, for der var jo heller ikke mange muligheder for at komme ud og tjene noget. Og når jeg så havde jeg høns, og jeg havde, jeg kan ikke huske, om jeg havde også begyndt at få et lille stykke jord og sætte dyr. Så gik det. Så da jeg blev 18 år, og jeg havde da stadigvæk både høns og rugemaskinen, så kom jeg på husmandsskolen nede ved Slagelse. Det er jo noget begreb, man vist ikke kender så meget i dag, det man kalder husmandsskole. Men det var oprettet, fordi man mente jo ikke, at husmændenes børn, de havde vel dårlig råd til at skulle have både et højskoleophold og så et fagligt ophold. Og derfor sluttede husmandsforeningen, de sluttede sammen, så de havde både fagligt og højskoleundervisning på 5 måneder, som vi fortalte Kalle. Der var jeg så i 1931, ja, den vinter. Og så da jeg kom hjem, jeg skulle så have lært landbrug, og det havde jeg da også, men jeg havde sådan set tabt lysten til landbrug, så jeg var mere planteavl og havse, og jeg fik lyst til. Så var jeg vel hjemme, og så mine høns. Men så skete der jo også det, at jeg traf min kone. Hun havde også været elev på husmandsskolen, og ved et elevmøde, så traf man hinanden. Ja. Ja, det er jo dejligt at tænke tilbage på de mange, mange år, som vi fik lov at leve sammen. Vi skal måske lige høre, hvornår blev du gift? Jeg blev gift i 1934. Men der havde jeg sådan set været selvstændig i et par år. Og i 1932 fik jeg erhvervligt kørekort til bil. Og jeg fik købt en gammel bil. Og så begyndte jeg at køre på Grøntorvet og sælge varer. Både dem jeg selv dyrker, og så for andre. Og det må jo have været noget, der har passet mig godt, for jeg kom jo selv at have den chance at være i det færd i mange, mange år. Der gik 44 år i alt, inden jeg holdt op med det. Så der har man jo også mange oplevelser. Vi kommer nok lige, jeg kommer nok til at afbryde dig nu. Vi kommer lige til at gå tilbage til, hvor I boede henne af, da du blev gift der. Ja. Jeg blev jo gift og kom til at bo på Køgevej 211. Det var hos den faste, som boede der dengang. Og hvor ligger nummer 211 henne? Ja, det ligger lige syd for Stavnsbjerggård. Så ligger der jo Norddal på den anden side af Køgevej. Og det, nu er der jo nummer på, og nu er det jo let at finde. Men der boede vi i cirka 2 år. Og så i mellemtiden havde vi købt et stykke jord. Det hørte til Stavnsbjerggård i sin tid. Det var en parcel af det, jeg købte. Der var 1¼ tynd land. Og hvor lå det hen? Ja, det lå der lige vest for Køgevej, og det grænsede op til mit barndomshjem. Det kan være,
Du tilfældigvis, nej, vi, tilfældigvis har vi et billede af det. Det kan være, du skal lige gå op og forklare om, hvor det ligger. Ja, det er jo det der lille hus. Det ser ikke så stort ud, det var det heller ikke. Og så ligger min fødehjem lige længere ned ad den vej. For øvrigt så blev den vej lavet, da vi byggede hus. Og vi fik så vej lige ud til Køgevej derfra. Og mine forældre fik en adgangsvej til deres ejendom i Flugelanden. Ud sammen med os. Tidligere havde de haft en meget lang vej for at komme til Køgevej. Og det var kom jo, der var et stort vedligeholdsarbejde med den vej. Men nu blev det sådan jo afhjulpet, men der blev så til med at skrive en klausul i mit skøde, at det, alle vedligeholdelser vedrørende den vej, det var en forpligtelse, som hvilede på materiale nummer 16b af Torslund. Og det er vel blevet tinglys, og den klausul er der stadigvæk på materiale nummer 16b. Nu kan du måske benytte lejligheden til at fortælle om noget om Torslund Sogn og Ishøj Sogn. Ja, jeg ved ikke om, selvfølgelig ved man noget. Men... Nej, det jeg mener, det er jo at din gamle slægtsgård, dit fødehjem. Ja, det ligger i Torslund Sogn. Og dit nye hus, det ligger i Ishøj Sogn. Ja, det er Ishøj. Og de gamle matrikels, nogle skælder, det der, de er jo nok lavet før vi fik at Køgevej blev anlagt. Den er jo ikke mere end 200 år gammel. Og alt det andet, derfor har man det særsyn, at der hvor vi boede, der var det Ishøj på begge sider af Køgevej. Kom vi så bare en 300 meter længere mod Køge, så hed det Torslund på begge sider. Ja, det hvor du boede, da du var nygift, det hed så Torslunden også? Det hed Torslunden. Ja. Men det er de gamle matrikelskælder, det er mange af dem blev lavet før, at vejen kom. Jo, det var meget sjovt at lige få opklaret, for det var sådan en speciel ting, det der. Eller jeg havde meget svært ved at fatte det, når du snakker om Torslund skole, og så kom du i skolekommissionen i Ishøj, og jeg fattede ikke rigtigt det der, før vi en dag kørte ud og så på det på stedet. Nej, det er jo samtidig, at det hjælper mig, når man kan se det lige direkte. Men var det ikke, da vi flyttede? Ja, så var det jo, at vi købte det stykke jord. Fortalte ikke det lige før? Jo. Ja. Og der fik vi bygget et hus. Det var jo ikke ret stort. Det var 6x8 meter. Men det var jo ligesom en helt herregård, når vi kom fra og kun havde et værelse med hele familien. Jeg ved ikke, om det var derfor, for vi fik hurtigt et barn mere, og vi syntes, der skulle være lidt til at fylde pladsen. Det ved jeg ikke. Men det kan man jo tage, som det skal, som man vil. Men jeg var begyndt at køre på Grøntorv og sælge varer. Nå, det var det gamle Grøntorv, eller? Ja, det var på det gamle Grøntorv. Der var jo ikke noget andet dengang. Og der kørte jeg også. Blev ved at køre på det, så længe det eksisterede. Hvad kørte du så på Grøntorvet en gang om dagen? Ja, det var jo hver morgen, der var åbent derinde, både mandag og lørdag. Det var lige søndag, når jeg er fri. Nå, der har vi også lige et billede fra jer. Ja. Ja, der var også det. Ja, det var nu ikke mit plads. Jeg var ikke så formuende sig. Nu må det ikke handles med mit plads. Jeg ved ikke, hvordan folk bare sagde. Jeg fik da aldrig nogen bestemt fast plads. Jeg lånte en for en vinterhalvår. Ja, hvordan var systemet så? Kunne I så køre, når du var ledig derinde her? Hvordan var systemet? Ja, det var det, men... Når jeg så efterhånden fik et ret store læs, så var det jo om at have så lang tørretid som muligt. Så kunne man lege en plads ude på Nørrevold, den der går langs med Ørstedsparken. Og der var alle dem, der ikke kunne få plads inde på det gamle Grøntorv, de måtte så holde derude. Og der
var det ikke længe, så fik jeg opdaget, så kunne jeg købe en eller lege en fast plads. Så kunne behøve jeg ikke at komme så tidligt ind for at være sikker på en plads. For alle de tomme, de blev besat med klokken var 9, så fik nogen, der kaldte venterækken, så fik de lov til at køre ind og besætte de tomme pladser. Men så var handen jo godt i gang, og så var det som om, man kom for sent til det. Og jeg fik sådan en plads derude på Nørrevold. Ja. Om sommeren. Var det de år der, så din bror han overtog dit fødehjem? Nej, det er vel nok lidt senere, for det her, jeg begyndte at køre på tog i 1932, og så kørte jeg helt det inden krigen og under krigen, og så efter krigen købte min bror det egen fødehjem det af mine forældre. Og det var 1906 eller 1907, så det har nok været 1946. Ja, han overtog det? Ja, han overtog min bror. Han købte af mine forældre, og der var jo også en lille klausul på. Han fik det vel forholdsvis billigt, min bror, og så skulle mine forældre have lov til at bo gratis der, så længe de levede. Og det var jo en meget almindelig orden. Min far fik jo lov til at opleve mange år der, og han var levende interesseret i det hele. Men din mor døde sådan forholdsvis hurtigt, ikke? Ja, hun døde jo i 1958. Året efter, at mine forældre havde haft guldbryllup. Så det havde jeg da også haft mange år sammen. Men så overtog min bror det i 1946. Der er jo ikke mange billeder af ham, men der er et billede lige op til Køgevej. Og det ligger på, ja, det er der, hvor der er en gasfordelerstation nu. Der er et stykke, der var godt i Tyndland jord, og det lejede de af forskellige, eller der var forskellige ejere på det. Og så blev det, din fædrene hjem, det blev så afstået til et konsortium senere hen, ikke? Ja, så skete det, at min bror, han lavede gardneri på jorden, og han ville lave mægtige vandanlæg. Og det drev som gardneri det hele, indtil at man fandt på, at nu skulle der graves kloakledninger ned. Og det berørte også hans ejendom. Så var der jo flere, der måtte afstå jord til forskellige offentlige ting. Men de kunne ikke blive enige om prisen, og så skulle det jo eksproprieres. Men det endte med, at pludselig en dag, så kom de med store redskaber, og så kørte de hen over, og rev hans vandanlæg i stykker og det hele. Og det tog jo nok lidt hårdt på ham, han mistede. Ja, han blev jo ved at påtale, at han skulle have erstatning. Men det gik da noget over hans nerver. Det er heller ikke morsomt at pludselig se hele sit. Ja, så kunne han jo ikke noget hele rørende, de havde kørt med redskaber, de var revet op af jorden. Ja, det var lige før, det var vandalisme jo. Ja, men så gik der nogle år, så begyndte man jo at købe jord op, man regnede med udvidelse af Tostrup. Og der havde han et stykke jord, og noget af jorden, den kom ikke ind under Tostrup dengang, men den blev der udlagt, som man regnede med, der skulle bruges jord. Først var det noget til en skole, og så var der også til Vens Boulevard. I hvert fald så gik det jo ret tæt på hans ejendom. Der var jo ikke langt til vej. Men så var det, der var nogle særfører konsortier, der købte jord op dengang, de regnede med, der er penge at tjene. Og så fik han solgt et mest af jorden, og fik, jeg tror det var 29 kroner kvadratmeter. Det var mange penge dengang på et landbrugsjord. Men han fik da vel også erstatning, og når så byggede han sig et nyt hus ved siden af det gamle. Men det skal jeg vist ikke gå nærmere ind på. Nej, det kan være, at du skulle fortælle lidt om, hvor mange børn du har fået, og hvad de hedder. Ja,
Vi har også tilfældigvis et billede der, så kan du... Nå, der er ikke. Ja, der sidder det jo sådan. Ja, det var vel som det, jeg sagde før, at vi fik større pladser, så kom skulle pladsen ud ned, så fik vi også flere børn. Ja, ja. Og vi endte jo med, at vi fik 5 i det hele, og det var dejlige børn. Og de kom i den rækkefølge, at min datter Else, det var den første. Den havde vi jo fået allerede, da vi boede i den lille lejlighed. Det må være hende, der står der, ja. Og der er ældste søn Finn, og så kommer en søn, der hedder Bent, og så er en datter, der hedder Inge, og så kommer der. Det er jo den yngste af børnene, Arne hedder, og der sidder min kone, og så er jeg kommet med også. Men jeg synes, vi lever et dejligt liv der. Der var selvfølgelig ikke... Der var jo ikke så mange, så børn omkring det, og vi boede ret isoleret. Naboerne der omkring havde ingen børn. Min bror, der boede ved siden af, de havde heller ikke nogen. Men de 5, de kunne da nok også få tiden til at gå med at lege sammen. Og så gik de jo i skole i Ishøj. Der havde vi jo fået den nye centralskole dengang. Og min datter, Else, hun begyndte vist nok i den, men så blev den taget af tyskerne til lazaret, og så måtte hun, tror hun, gik til Ishøj, og finde, at min ældste søn, han måtte gå i Torslund, eller også det var omvendt, jeg blev op på, det kan jeg ikke huske. Men sådan måtte man jo klare sig for at få undervisningen i gang dengang under besættelsen. Og der, ja, det må jo være de sidste år, der var jeg blevet så gammel, så jeg kunne bruges til andre ting også, så der blev jeg så indvalgt i skolekommissionen. Så jeg var jo med og skulle til at ordne undervisningsforholdene for børnene. Men det var jo ikke morsomt at skulle dele dem sådan det hele. Nu herude fra stranden, der var jo ikke så mange børn dengang. Der var hovedvægten jo lagt på de andre 2 kommuner. Og det var også... Man synes jo, det var praktisk at lægge skolen midt i kommunen. Sidenhen havde man opdaget, og det var det ringeste, man kunne gøre. Og så fik man jo trafik- eller kørselsproblemer fra begge sider. Havde man lagt den i den ene ende af kommunen, så havde man sparet i hvert fald nogen af trafikvanskelighederne. Men jeg kom med det, og det interesserede mig, det arbejde i skolekommissionen. Så jeg holdt ud temmelig mange år. Jeg havde jo også fået den idé, at når man medlem af skolekommissionen, burde man have børn, der gik i skole. Og ja, det sørgede jeg så for, at der var børn hele tiden. Ja, det var meget snedigt, Rasmus. Men det var interessante ting, og der var jo Ramløs, han blev skoleinspektør i den tid. Og vi fik oprettet realskoleafdelingen derude. Og så ellers, så det sidste knep, det er jo hyre med pladsen i den sidste tid, jeg var med Lænders kommission. Men der blev jo nok, jeg kan ikke rigtig huske, jeg tror vi fik pavilloner dernede, og der blev der bygget til ned mod gymnastiksalen. Så det gik jo der nogenlunde. Jeg holdt hele tiden på, at man burde se på skønse og bygge en skole herude i stranden. Der skal jo andre til at bestemme sådan noget. Det, kommunen havde ikke flertal for det. Men det er der kommet siden. Du havde også andre tillidsposter, ved jeg. Ja. Det... Der var noget, der hed Jordbrugskommissionen. Ja, den skal vi vente lidt længere med, for jeg begyndte jo ret tidligere. Vi fik jo brugsforeningen herude i Ishøj, der blev først oprettet i 1919. Og det blev jo lavet så viseligt, at når vi gik i skole om morgenen, så kunne vi tage en ordre med til brugsforeningen, og så det lavede vi til vi kom tilbage, så tog vi varen med hjem, når vi kom fra skole. Det gik jo også i mange år, mens mine forældre havde børn og fik det.
Men det er baggrunden, der blev den oprettet. Og det første tillidsværd, det var, at jeg blev valgt som suppleant for revisoren, revisionen i Brugsforeningen. Siden så, ja, så kom det videre, så, ja, så blev jeg revisor der i 13 år. Så fik jeg da lært at måtte tælle nogle tal sammen. Men det er sådan noget, det, ja, man kommer med i, det ene fører samtidig det andet med sig. Det trak vel andet med, at du kom i sovnrådet også en periode? Ja, det gjorde det, for der var jeg så kommet i den politiske uenighed, Radikale Venstre, og der meldte jeg mig til, og jeg blev opstillet til sovnrådsvalg, og blev også valgt. Det var den første efter krigen. Og der var jeg så i medlem i 4 år, der havde jeg fået, ja, der var jeg formand og skolekommissionen i samme periode, og jeg var med i vejudvalget. Jeg havde jo regnet med, at jeg skulle have så meget som muligt for at få så meget indflydelse som muligt, men jeg havde vist skabt lovlig højt, så jeg kunne, da det var gået 4 år, så måtte jeg sige stop, for ellers gik det vist for mig ud over familie og det hele. Det krævede jo noget dengang, og vi fik jo ikke noget honorar eller noget. Så gik der jo nogle år. Jeg var stadigvæk medlem af skolen, og det var der, der blev indført både skoleinspektører og realskoler. Men så i 1958, så pludselig fik jeg et brev en morgen. Det var sidst i marts morgen, at jeg var udnævnt til formand for husmandsbrugskommissionen i København sammen. Og jeg vidste dårligt nok, hvad den stilling, hvad det betød, eller hvad den skulle beskæftige sig med. Men jeg fik da lidt oplysning, og så sagde jeg ja til det. Og det var også den eneste ting, der har været lidt lønne, jeg har haft med at gøre. Der fik vi et fast honorar, og så fik vi honorar for hver mødedag, vi havde. Og det var alt sammen. Nu er der vel ikke mange i dag, der ved, hvad den kommission egentlig betød. Men det var, den var oprettet for at administrere oprettelse af statshusmandsbrug og statsgartnerier. Det betød jo, at man kunne søge om statslån, hvis man var uddannet som gartner eller landmand.